Hej alle sammen, og velkommen til en ny episode. Woohoo! Og det er inde på Just MC, og det vi skal spille noget Slither. Just Slither. Ja, og jeg har valgt en farve, men jeg vil ikke lige sige hvilken en. Vi er faktisk ikke de eneste, og jeg bliver teleporteret. What the hell, jeg sidder nu? Jeg sidder bare nede i portalen. Ja, og det er godt at gå i den der måde, hvor man kan se bagud. Æbler. Og hvis man har shift ned, så er man hurtig, men man mister jo mad af det, som sagt. Jeg har engang været oppe på 10.000 herinde. What the John, du har meget, mand. Meget hvad? Du er en stor ked. Jeg har kun 85. Ja, jeg har spillet det meget. Så du skal nok forvente, at jeg er pro. Ikke for... Hvis jeg dræber dig, så dør jeg af grin. Nu når du bare har sagt, du er pro, og du er meget bedre end alt, og jeg dør mega meget grin. Ja. Jeg håber... Nu går jeg bare og samler æbler. Der er mange æbler her, mand. Oh my god, John. Jeg er blevet stor, mand. Oh my god, du indhenter mig snart. Selvfølgelig gør det. Jeg laggede lige lidt. Ja, det er laggens skyld. Alting er laggens skyld. Ja, det er laggens skyld, hvis jeg taber. Kan jeg vide, hvor der er en anden spiller måske i dag? Hvad er det der? Nå, det er bare kanten af spillet. Jeg er en rimelig stor Slither lige nu. Ja, men det er også. Jeg er faktisk rimelig stor. Okay, skal vi ikke prøve at dræbe ham der krivet? Jo, men vi var også mod hinanden, var vi ikke? Jo, kan vi ikke? Jeg prøver i hvert fald at dræbe ham. Ja. What the John, jeg er en stor Slither. Oh my god, mand. Jeg er henne ved ham. Ej, han er stor. Han er med blå. Hvilken farve er du? Det ved jeg ikke. Du kan kigge ned i jorden og se det. Jamen, jeg ved det godt. Hvad er du? Det får du ikke at vide. Okay. Jeg gemmer mig bare inde i mig selv. Tøse dreng. Han prøver at omringe mig. Hvad? Han prøver at omringe mig. Godt, du er stadig bag mig. Han er totalt efter mig lige nu. Han er faktisk kun lidt mere end dobbelt så god som mig. Og han er virkelig meget efter mig nu. Han vil virkelig gerne slå mig ihjel. Der har vi dig. Du er purple, tror jeg. Ja, det er sådan en purple farve. Hvor fuck er du hen, din ged? Nej, gå væk. Når du siger, jeg er en tøs. Gider du fuck af? Nej! Jolla! Jeg ligger foran dig. GG. Jeg fik bare alt hans mading. Shit! Det var lige ved at kælde dig der. Du er lige ved du Ej, hvad? Ved du hvad? Dræbte du ham? Ja, jeg killede ham. Nej, det er ikke det. Jeg er stor orm, mand. Fuck, jeg er grænte. Prøv så at tænke på, hvis man er oppe på 10.000, som jeg var på et tidspunkt. GG. GG. Kommer du ind igen? GG. Oh my god, det er en grønt orm, mand. Fuck, jeg er stor. Kommer du ind og prøver at dræbe mig? Maybe. Nu skal du ikke komme her og prale. Jeg er en nybegynder. Og jeg flækker dig. Det var så også min egen skyld, jeg kørte ind i dig, det ved du Ja,
dumt. Jeg kørte ind i dig med vilje. Du havde alligevel omringet mig jo. Ja. Jeg kunne ikke nå at komme udenom. Du havde alligevel nakket mig. Nå, kan du nu indhente mig med mad? Maybe. Hvorfor står der en gris? What the fuck? Det står bare en gris. Ja, det er også helt normalt i sletter, og så er der lige pludselig en gris lige... Ja, Ja. det er meget normalt. Det sker altid. Det er så irriterende. Der er nogle resterende guldæbler her. De er sindssygt gode. Ja. Nej, det er en lille orange. Nej! Ej, hvor jeg er glad, mand. Så er jeg grænte lige om lidt. Rip mig. Ja. Jeg ved ikke, hvor du er lige nu, men du kommer nok snart ind i spil. Du kan bare forlade spillet, og så gå derind igen. Det var sådan, jeg gjorde. Der var mange golden apples. Gå nu, fuck dig, mand. Du grænte. Fuck, du er stor. Stor skiderik. Nå, der kommer en lille ormis. Gider du godt fuck af? Gider du godt fuck af? Hvorfor skulle jeg? Gå nu væk. Gider du? Nej. Gider du fuck af? Nej. Gider du gå væk? Gå nu væk, mand. Fuck dig. Fuck dig, mand. Nej, nu træls. Jeg glæder mig mega meget. Hvad? Jeg døde med... Jeg var ikke engang nået op på 100 endnu. Jeg overvejede også at vente på, til det blev lidt større, men nej. What the fuck? Der er en gris. Der er 2 gris. What the John? Kan jeg æde dem eller sådan noget? I don't know. What the fuck? What the John? Der var en gris midt ude af det hele, mand. Giver ingen mening. Hvor er du henne? Det fortæller jeg dig ikke. Jeg er mega grænte lige nu. Bare lige så du ved det. Det er mega underligt. Man kan bare lave sådan en skjold. Så kan man bare gemme sig ind i sig selv. Og så kan man ikke nakke, så kan man ikke blive nakket. Det synes jeg er smart. Har du godt set, hvor stor jeg er? Ja, jeg er ved bagdelen af dig lige nu. Nu kommer en lille mavenys. Gå nu væk. Gider du godt fucke af, mand? Gå nu væk. Gider du fucke af? Ja? Ja? Ja, for satan der. GG. Så døde man vist lige, lille Nico. Jeg skal til at slutte op episoden af her. Nej, heller. Kom nu væk. Episoden er snart ved at være... Men vi optager bare lige det sidste. Jamen det... Jeg vil gerne lige dræbe dig en gang mere. Og så kan den ikke komme op på YouTube. Nej. Okay, vi ses. Ja, hej.